Hej og velkommen til den her video og tilbage til min kanal. Jeg har sovet i telt i stallen i nat, eller det har jeg faktisk de sidste mange nætter, men også i nat, og jeg er næsten lige stået op og har lige spist noget morgenmad, og nu så vil jeg lige få noget andet tøj på, fordi lige nu der har jeg bare nattøj på. Så vil jeg gå i gang med at få heste. Så jeg har lige fået noget tøj på, eller jeg har den samme trøje på, men lige fået nogle andre bukser på. Og nu så skal jeg bare ind og blande foder til hestene, og ja, så de kan få noget morgenmad. Jeg har lige fået fodret hestene, og nu står jeg lige udenfor og spiser lidt høj. det blæser lidt her. Og imens de lige får noget høj, så vil jeg lige mule stressen, fordi der trænger lidt, og der skal også lige noget mere halm herinde. Så ja, det vil jeg gå i gang med nu. I won't waste your high, don't waste mine. If you want my trust, then take your time, your time. Okay, så som I nok lige har set, så har jeg lige fået ordnet stallen. Og den er blevet rigtig fin igen, og klar til, at ponyerne de kan sove derinde i aften. Så tænker jeg, at jeg henter Valle, og så går jeg nok en tur med ham. Jeg vil hente Valle nu, og han står her i stallen. Gør Valle. Så har jeg lige fået hentet Valle. Jeg lavede sådan en hængsteflætning her på Rille i går. Hvad hedder det? Men den er gået lidt i stykker over natten, så ja, den piller vi altså lige op. Så. Valle, han har mega tørre hår, så jeg tænker lige, at jeg vil give ham noget hårfæst på.
så kan han bare lige have noget fluespray på. De plejer at bruge den her. Og så er vi klar til tur. Bella og jeg, vi er lige kommet tilbage fra gåtur, og en gik lige udenfor jer. Det er sådan begynder lidt at regne nu, så jeg tænker lige, at jeg vil få noget middagsmad, og så kan det være, at det er stoppet med at regne bagefter, så jeg forhåbentlig kan rydde lidt. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det regner sådan ekstremt meget lige nu. Så jeg går op i teltet, og så sidder jeg lige og får noget mad, og lige får varmen, fordi jeg fryser lidt. Så ja, og så må vi se, om det forhåbentlig snart bliver tørvejr, så Nelly hun også skal komme og lave noget i dag. Hej så! Klokken den er ved at være 12:30 nu, og jeg skal til at hente Nelly, fordi at ja, nu skal vi altså ud og vide, at det er blevet tørvejr. Så det var mega dejligt. Hej Nelly! Nelly, hun er lige nu henne her. Hun står lige her og sover lidt. Hun er lidt træt. Men jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang med at strile hende og gøre hende klar med. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard, said no more counting dollars. Jeg har fået sadlet Nelly op, og vi er på vej over på ridebanen nu. I dag der tænker jeg, at vi skal øve os i at ride i Gordeo. For jeg vil rigtig gerne lære Nelly at ride i Gordeo, så I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line, in my face is flashing signs, seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old, young, but I'm not that bold, and I don't think the world is sold, I'm just doing what we're told. Nelly og jeg, vi er lige blevet færdige, og det gik mega godt. Nelly, kom. Så skridt videre.
Det gik egentlig super fint. Vi sådan opvarmede lidt i Gordeon, og så bagefter så gik vi bare over til tøjlerne og sådan almindelige og lavede nogle lidt mere sådan seriøse returøvelser, end bare lige at ride rundt i nogle 20 meter volter i Gordeon. Men ja, Nelly hun var mega god til det, så ja, hun forstod det sådan nærmest lige med det samme, så det var virkelig dejligt. Det havde jeg ikke regnet med. Forresten, så her i sidste uge, der fik vi lavet rap op på vores mark. Og det er altså dem, der står lige her. Så nu har vi rap til hestene til hele vinteren. Så det er bare mega lækkert. Jeg har også fået lidt rødhjelm, og den har ikke lukket fra af. Men Nelly, hun er lige blevet sat ind igen. Ja, nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil sidde og slappe lidt af, eller gå i teltet. Det går nok op i teltet lidt lidt. Men i hvert fald slappe lidt af, og så lige redigere lidt på den her video, og ja, det er egentlig bare det, jeg vil lave lige det næste stykke tid. Hej igen. Klokken er lige nu 4:20, og jeg er altså gået ned i stallen igen, og nu vil jeg lige sådan slukke ud de der ting op, som jeg lige fik ryddet op tidligere. Så ja. Makes me feel alive. Godmorgen. I dag er det altså morgen efter i går, hvor jeg vloggede, fordi at jeg nåede slet ikke at få afsluttet vloggen i går. Jeg var til banko med min familie i går aftes, og det blev sådan virkelig sent, så ja, jeg tror hesten lige blev fodret kl. 12 eller sådan noget der, så ja, og det, jeg fik filmet det klip, I lige har set, og det var sådan helt det. Så ja, men jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med på den her video. Det er jeg rigtig glad for. Ja, I må meget gerne gå ind og følge mig på Instagram. Står her. Hej.